Hey YouTube, hvad så der? Lasse her. Ja, jeg vil bare lige fortælle jer lidt om vores kanal. Vores kanal handler sådan set bare om, at vi har det sjovt. Vi elsker at lave YouTube, vi har lavet det før. Det kan være, at nogle af jer kender det. Fede Lasse, Sondlerlig Lasse. Lukas har lavet nogle gameplays. Ja, men på den her kanal vil vi lave alt muligt spas. Det kan godt være, at nogle af jer sidder og tænker, hey, jeg kender sgu da godt Fede Lasse. Men hvorfor var det egentlig, I stoppede den kanal? Simpelthen, vi kunne ikke få flere idéer. Vi ved ikke lige, hvad vi skulle ellers lave. Vi kunne simpelthen ikke få flere idéer. Så her den 3.2. sidder jeg her med den her video. Lukas ved ikke, jeg laver den. Men ja, overraskelse. For et stykke tid siden i sidste uge, der fandt vi på, at vi ville lave en kanal til. Så ja, det vil vi gøre. Og der skal nok komme en masse spas og sjov og skæg og ballade og alt det der. Men simpelthen her. Ja, hvad siger jeg lige der? Nå, men simpelthen. Ja, det var bare lige det, jeg ville sige. Fortæl lidt om vores nye kanal og sådan. Ja, godt. Vi ses. Hej. Hov, forresten. Ikke hej. Jo, men. Hvis der er nogen af jer, der er så. Hvad kan jeg sige? Fatsvage. At de ikke forstår, hvordan man går ned og trykker på kanalen lige nedenunder denne video. Så kommer linket poppen op på skærmen lige her. Farvel! Jeg sagde farvel!